Nu mine damer og herrer, skal vi have et nummer, som The Beatles har indspillet. Jeg har ikke skrevet den her. Det er et gammelt nummer af en skrevet amerikaner, der hedder Meredith Wilson. Nummeret hedder Till There Was You. Why you look so warm when your heart is cold inside?
tak skal I have alle sammen. Sitsig ovation.